Sådan der. Han har et golden apple. Oj, kom nu, kom nu. Sådan der. Vi fik ham. Alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi simpelthen inde på Hypixel, og der vil være IP nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at join og spille det her Bedwars her. Fordi i dag så skal vi simpelthen spille Bedwars. Så ja, lad jer tilbage i stuerne, eller på computeren, eller I don't know, på telefonen, i sengen, eller andet sted. Og ja, så nyd et godt Bedwars game. Eller jeg ved ikke om det bliver godt, men det håber jeg i hvert fald. Men inden vi lige starter, så skal vi selvfølgelig lige have dagens subscriber. Og dagens subscriber i dag, det er Mikler, udopstegn. Ja, i hvert fald Mikler, tillykke med at blive dagens subscriber, og ja, du har i hvert fald subscribet og trykket på klokken, siden du kan være hurtigt ind og skrive. Så tusind tak til dig for at have subscribet. Du har simpelthen skrevet, hvordan gør du det, Judix? Hvordan kan alle dine videoer være så gode? Hashtag Judix er den bedste YTEU. Og det synes jeg var en virkelig, virkelig sjov og god kommentar. Så tusind tak til dig i hvert fald for at have skrevet den kommentar. Så ja, og tillykke med at blive dagens subscriber. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, så skal man ikke gøre andet end bare lige at skynde sig ned og trykke på den der abonner-knap i hvert fald. Og så tryk på klokken lige bagefter, fordi så har du simpelthen chancen for at blive dagens subscriber. Og så kan du heller ikke glip af nogen videoer. Så skynd dig ned og tryk på den, hvis du ikke har gjort det endnu. Og hvis du er ny til kanalen, det vil betyde virkelig, virkelig meget. Og skal vi så ikke prøve at sige, om den her video, den kan ramme 1000 likes? Det kunne være mega, mega fedt, hvis den kunne ramme 1000 likes. Så hvis du godt kunne tænke dig at se, om den kan ramme det, eller I don't know. I hvert fald, det kan i hvert fald være mega fedt, hvis du har lyst til at skynde dig ned og trykke på den der like-knap der lige nu. Det vil betyde virkelig, virkelig meget at se som noget hype omkring den her Bedwars video her. Fordi at jeg så nemlig på min sidste Bedwars video, at der var rigtig mange, der godt kunne lide den. Så det er super, super fedt at se. Så jeg håber selvfølgelig også, at I kommer til at nyde den her video. Men jeg tænker bare, at vi skal hoppe ind i et game. Så lad os skynde os ind, og lad os spille noget Bedwars. Woohoo! Okay, så jeg ved ikke, om I kan huske min sidste taktik. Men min sidste taktik, det var simpelthen, at vi bare skulle skynde os ind til midten. Og så skulle vi have nogle emeralder. Fordi at med emeralderne, der ville vi få en masse, masse gode ting. Så det er i hvert fald bare vores taktik i det her spil. Jeg ved ikke, hvorfor folk de bliver ved med at quitte og så joine igen. Men vi skal simpelthen være 8, det er et solospil, vi spiller. Så det vil altså sige, ej, hvorfor er det folk, de joiner og så lever? Det er mega mærkeligt, at de skal gøre sådan noget. Men ja, 10 sekunder, 5 sekunder. Jeg håber ikke, at der er en, der lever nu. Det håber jeg ikke, kom nu. Åh, ja, det var godt. Okay, vi er simpelthen i gang nu. Så, vi skal bare skynde os at have nogle af de her ting her. Eller det skal vi faktisk ikke. Vi skal kun lige have 4-5. Nej, vi skal have 8 af de her iron her. Og så lægger vi guldet ind i endertesten, fordi det beholder vi. Og det vi så gør nu, det er, at vi skynder os med det derind, og solo op. Nej, det er ikke upgrade, det er item shop, vi skal over til. Og så skal vi bare lige skynde os at have det her, og vi er på hvidt hold nu. Så vi skal skynde os ind til midten, og vi siger bare, den der seng der, det er lige meget med at beskytte den. Vi skynder os bare lige ind til midten, fordi det er simpelthen det, som vi fokuserer på aller først. Og så kan vi bare beskytte sengen til allersidst nemlig. Fordi folk, de hopper alligevel ikke over allerede nu. Enten så skynder man sig ind til midten, eller også så bliver man på sin ø og beskytter sin egen seng først. Fordi det er sådan det første, man selvfølgelig gør. Jeg ved ikke helt, vi kan godt lige nå det. Okay, så vi skynder os lige at tage de her første. Der er 45 sekunder til, at den refiller. Så vi skynder os lige hurtigt at tage den her med vores dejlige emerald taktik, som vi havde i sidste Bedwars video. Og jeg tror faktisk, at den virker meget godt. Det ser ud til, at den virker godt. Vi skal bare lige have de første her. Okay, nu har vi 3, vi skal lige have den 4 herover. Der plejer nemlig altid at være 4, tror jeg nok, i et solo game i hvert fald. Men vi har i hvert fald det der nu. Og så skal vi lige hurtigt tilbage til vores egen ø. Så hvis vi lige kan vi hoppe over her. Sådan der. Der var allerede en, der blev smadret. Nej, det var der ikke. Nå, det lød bare sådan. I hvert fald, der er ikke nogen, der har smadret vores seng endnu. Så det er godt nok. Det her, det lægger vi herind. Og samtidig med, at vi har været derover, så har der selvfølgelig spawnet en masse her. Så med, nu hvor vi ligesom har fået alle de her, alle de gode ting her, så har vi samtidig også fået nogle emeralder, som vi lige gemmer her. Så det er jo sådan set fint nok. Vi kan også lige købe noget endstone, det tror jeg nemlig er rigtig godt til at beskytte vores seng. Så vi giver lige den her seng her noget. Nej, hov. Ej, vi skal lige have en pickaxe. Jeg har sat en forkert. Det var ikke så godt det der. Men vi kan selvfølgelig lige hurtigt, inden vi bliver nakket fuldstændig, så kan vi lige sætte den der. Og der, og så skal vi lige have fjernet den ene endstone, fordi at den satte jeg lidt forkert. Det var ikke så godt. Men en pickaxe, den koster vist 20, tror jeg. Så vi skal have købt en pickaxe, og så kan vi også købe et sværd. Jeg er ret sikker på, hvad det koster. 7. Okay, sådan der. Vi har et iron sværd. Og vi, jeg tror også, vi skal over have nogle diamanter eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvor det er. Men det skal vi lige have fundet. Sådan der. Hov, nej, det var den forkerte. Vi skal bruge den der. Sådan der. Godt så. Og så kan vi simpelthen lige hurtigt tage den her og sætte den ordentligt, fordi jeg vil helst have, at den er det samme sted, som jeg altid plejer at bygge den her beskyttelsesdims. Og det var simpelthen derovre. Vi skal bruge noget mere iron til lige at have noget, hvad er det, der hedder, noget uld rundt om alt det her. Så det er nemlig sådan en rimelig smart ting at gøre. Så vi køber lige noget uld.
Og så placerer vi det simpelthen hele vejen rundt her. Sådan der. Bum. Og sådan der. Og hvor var det nu mere? Så er det lige de her der. Og sådan der. Så har vi simpelthen placeret uld hele vejen rundt om. Og vi har også noget af alt det her, alt det gode rundt om. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal købe for emerallerne. Lad mig lige hurtigt se, hvad vi kan købe overhovedet. Vi skulle faktisk måske have købt et diamond sword. Det havde faktisk været rigtig, rigtig godt. Men vi vil måske også have, hvad den buden koster. Nej, det gider vi ikke at have. Noget armor måske. Ej, det koster 6 emeraller. Jeg vil gerne have iron armor her. Så det sparer vi i hvert fald op til med vores guld. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi køber et diamond sword til, at vi kan smide ind i vores ender chest. Sådan så, at hvis der lige pludselig er sådan stor, hvad det hedder, ja, hvor alle folk de bare raider vores ø her, og de gerne vil nakke vores vores seng, så, så kan vi ligesom nakke dem ud over, fordi vi har et diamond sword, og et diamond sword, det sådan er rimelig godt. Så, hvis vi lige køber noget, nej, vi mangler faktisk en guld, den ligger der, perfekt. Oi, yellow, nej, ikke yellow, pink, de er blevet elimineret, så det er jo super godt. Hov, ikke den der. Vi trykker på det rigtige, bum. Og noget iron, det kan vi lige bruge til at købe nogle flere blocks. Perfekt. Vi køber lige sådan der. Okay, så tror jeg også, at vi er ved at være klar til at nakke alle mulige andre. Så vi smider lige det der derind, sådan så vi ikke mister det. Og så tænker jeg bare, at vi skynder os ind til middagen. Og så skal vi have nakket nogen. Fordi at, ja, der er sikkert mange, der er klar og sådan noget til at nakke alle mulige. Der er mange emeraller her. Hvorfor er det folk, de ikke løber ud og tager dem? Det er da godt nok lidt mærkeligt. Nå, well, så tager vi dem bare. Så tager vi simpelthen bare alle de her emeraller her. Hvis vi ser en, så skynder vi os lige tilbage til øen, fordi vi har 4 emeraller nu, og det er rimelig godt. Vi har 6 nu, og vi kommer simpelthen helt op og får 8, tror jeg. Jeg fik et chok. Men lyder de sådan rimelig høje i forhold til, hvordan I hører dem. Så de der drag-lydene, de er i hvert fald rimelig høje for mig. Jeg ved ikke helt, de er nok ikke så høje på videoen, som jeg hører dem. Men det var i hvert fald rimelig højt, så jeg fik lige et lille chok. Men ja, det går nok. Okay, vi har 8 af dem her nu. Det går nok meget. Lad mig lige hurtigt se, vi kan faktisk købe lidt mere. Nej, det gider jeg ikke have. Jeg vil gerne have en bue, tror jeg. Hvad er det, pile koster? Vi kan købe... Vi køber det her. Sådan der, så har vi simpelthen nogle gode ting, og vi har stadigvæk 2 emeraller her. Sådan der. Og vi har nogle pile. Det er perfekt, det er rigtig godt det her. Okay, vi smider lige den der derover. Og så tror jeg egentlig bare, at hvor er det nu, er det herover man får diamanter? Item shop, nej det er en. Nå, det er en, er det en, hvad team er det der? Jeg kan ikke se det. Det er blå. Wait, what? Nej, det er blå nedenunder dem alle sammen. Hvis jeg er hvid. Nå, det der, det er pink. Og han bygger derover, tror jeg. Okay, så kan vi godt lige løbe over en nak. Næh, pink de er allerede død, så gider jeg ikke. Nå ja, det havde jeg lige glemt. Pink de er allerede død. Så vi skal faktisk løbe over til nogle andre. Vi kunne løbe over til vi har blå derovre. Der er faktisk, nej, det er først om 18 sekunder. Okay, så jeg ved ikke helt hvad vi skal, og hvor folk de er henne. Men jeg tænker måske at vi har en meget god chance nu, hvor vi ligesom har klaret vores taktik her. Men skal vi prøve at løbe herover? Det tror jeg vi gør. Jeg tror vi prøver at løbe herover. Der står også en derovre, gør der ikke? Nej, det ved jeg ikke. Lad os prøve at løbe derovre. Sådan der. Okay, nu håber jeg ikke på at blive skudt ud over, selvom jeg ikke tror, der er nogen herovre. I don't know. Er der nogen? Der er en. Jeg hørte en åbne en kiste. Jeg tror, der er en af hende. Nej. Okay. Han har faktisk en bue. Sådan der. Okay, vi prøver lige hurtigt at løbe herud. Sådan der. Han har et golden apple. Oj, kom nu. Sådan der. Vi fik ham. Og vi smadrer lige hurtigt her. Vi skal bare lige skynde os ind, han spawner, fordi ellers er jeg død, tror jeg. Sådan der. Jeg skynder mig lige. Jeg har ikke særlig meget liv. Sådan der. Okay, vi bogspammer bare. Udover med dig. Okay, vi fik ham faktisk. Den her bue, den er mega god jo. Og det er også fordi, jeg ved ikke om det var sådan lidt nederen at bogspamme, men altså, jeg havde været død, hvis ikke jeg havde bogspammet, fordi jeg havde sådan lidt liv. Det liv, jeg havde der. Det var ikke særlig meget, så det var meget godt. Vi fik simpelthen lige ham der. Det er jo super. Og så kan vi lige tage de her emeraller her også. Det er jo bare helt perfekt. Det går rigtig godt faktisk. Hold da op, den her emerald-taktik her, den er seriøst bare virkelig god. Så hvis I nogensinde gerne vil vinde et Bed Wars game, så skal I bare skynde jer at bruge den her taktik her. Fordi den brugte jeg også i min sidste video, og der er sikkert mange af jer, der har set den. Der er i hvert fald meget hype omkring den, så det er super nice. Men ja, jeg tænker egentlig, det her det er vores egen base. Der er ikke nogen derovre, vel? Nej, det ser ikke sådan ud. Jeg ved ikke, hvad er det egentlig sådan noget bedrock? Hvad er det obsidian, det koster? Fordi så kan det være, at vi skulle købe noget af det. Oj, der var en, der blev nakket, tror jeg. Bed Destroyed, det var Aqua. Okay, fair nok. Well, hvad koster... det koster 4. Vi kan godt lige købe 4 af dem her. Tror jeg. Men det er lidt. Hvis vi lige gør sådan der, så kan vi... hvis vi nakker det der, så kan vi sætte det der. Og vi kan sætte noget op på toppen, tror jeg.
Det er nok en meget god måde at beskytte det på. Sådan der. Godt så. Okay, jeg ved ikke lige, hvor det blev af henne. Hvor de blocks, jeg smadrede, de blev af. Der var nok sikkert nogen, der røg ud over sådan lidt. Det er ikke så godt. Nå, vi gør bare lige sådan der. Så er der ikke nogen, der kan smadre os. Men vi har ikke særlig mange pile. Det kunne være, at vi lige skulle købe nogle flere. Og vi har 13 af dem her nu. Okay, vi køber lige nogle pile. Sådan der, vi har 32. Og hvad skal vi mere købe? Måske nogle poke. Nej, det koster amaraller. Noget bedre armor, det koster også amaraller. Vi kan løbe rundt med det der, den her i stedet for. Sådan der. Det tror jeg nemlig er lidt bedre. Og så gemmer vi lige det her. Sådan der. Og så løber vi simpelthen bare ind og prøver at nakke nogle flere. Jeg tror, at det er sådan er den bedste taktik. Jeg aner ikke engang, hvor diamondsne de er. Jeg kan seriøst ikke finde dem. De må da være et eller andet sted. Tror jeg, de er inde på midten, men lidt. Skal der være diamonds herinde, eller hvad? Jeg aner ikke, hvor diamondsne de er. Det er bare mærkeligt, at jeg ikke kan finde nogen. Der er kun emeraller i det her game nok. Nej, vent, de derinde, det er dem der, tror jeg. Det må være derovre. Det er, vi kan godt lige prøve at løbe derovre egentlig. Vi har nakket ham her jo. Så lad os lige se, er ham her død herovre? Det var lige før, jeg lige faldt ned. Det er rød, og rød de er døde. Det er kun grøn tilbage og hvid tilbage. Okay, det er mig og grøn, så vi skal bare lige finde grøns base. Hans seng, den er faktisk allerede ødelagt, så vi skal kun finde ham. Det kan vi nemlig se i og med, at der ikke er sådan et checkpoint ved ham. Eller sådan, jeg ved ikke, om det hedder checkpoint, men der er ikke nogen sådan mærke med, at hans seng er der. Så jeg tror faktisk, at hans seng den er ødelagt. Vi skal bare lige finde ham. Og jeg aner ikke, hvor han er. Okay, lad os bare lige prøve at gå over til hans base. Det kan være, at han står derovre og bare venter. Det kan også være, at han skyder mig ned nu. Det kan også være, at han står over ved min base og skal til at smadre den. Men nu prøver vi lige hurtigt at se, om han er over ved sin egen base først. Jo, han løber rundt der. Okay, jeg har bare ikke særlig mange blocks, så vi skal bare lige passe på ikke at blive skudt ned. Han kan nok godt høre os egentlig. Han kan høre, at vi placerer blocks, tror jeg. Ja, han har set os der. Hej. Ja, goddag med dig, du. Har han noget at skyde med? Det tror jeg. Jo, der har han. Okay. Den skader dog ikke så meget. Vi hopper lige hurtigt herover. Okay. Lad os lige prøve at skyde. Hov, ramte vi ikke? Sådan der, vi ramte en. Det var godt. Oj, han ramte os. Au, wow, han skader meget. Okay, vi skal lige have noget liv her, tror jeg. Fordi at han har skadet os rimelig langt ned. Det er godt, at vi lige står bag ved de her bars her. Det er ret smart. Okay, han kommer nu, og vi har ikke særlig meget liv. Vi skal lige have en flugtplan her, tror jeg. Oj, nej, ikke skyd. Vi skal have noget liv her. Okay, vi kan altså ikke tabe den her. Vi skynder os tilbage. Han skyder os sikkert nu. Vi undviger, og vi tager amarellerne. Og så, okay, vi skal lige undvige alt det her. Ikke skyd. Han kommer der. Okay. Nej, okay, jeg ved ikke lige, hvad han laver. Kommer han løbende? Hvad laver han? Han står bare der og er klar til at skyde. Ramte vi ikke? Nej, det tror jeg ikke, vi gør. Ja, sådan der. Au! Oj, vi ramte os. Perfekt. Nej, vi ramte ikke der. Åh, det er farligt det her. Vi prøver lige at løbe herover måske. Det kan være, at vi får ham herover. Han har altså også bare mange pile. Den gik ikke, den der. Ej, hvad? Han skader vildt meget med den der bu. Han har sikkert den samme som mig. Okay, vi kan altså ikke tabe nu. Det kan vi virkelig ikke. Vi skal lige finde ud af, hvor det er, vi har. Det er ikke der. Hvor er det han? Hvad laver han, mand? Han vil seriøst bare bowspam. Jeg håber virkelig ikke, han har særlig mange pile tilbage. Men må ikke vi skulle tilbage måske lige og købe nogle af de der golden apples. Fordi så kan det være, at vi får noget mere healing jo. Nu har vi også 6 emeralder, så vi kan faktisk købe rimelig mange gode ting. Men han kommer sikkert hurtigere afsted herover. Så hvis vi lige skynder os at købe nogle golden apples, det må være utility. Ja, sådan der. Og vi smider det herind. Bum. Og så ser vi lige hurtigt, om han kommer herover. Sådan der, det gør han faktisk. Kan vi lige ramme igen? Hallo? Ja, vi ramte igen. Kom nu. Ja, han bygger. Okay, han bygger noget nu. Oj, vi ramte igen. Hvad er han nede på? Jeg håber ikke, han har særlig meget liv faktisk. Men det der, vi prøver lige at løbe over til ham bare. Okay, jeg ved ikke lige, hvad han laver. Han har ikke særlig meget liv. Okay, nej, what? Han havde en pind. Nej, vi tabte. Ej, var det bare uretfærdigt, at han lige skulle vinde den der. Nej, vent, vi ikke tabte ikke. Vent, vi har jo stadigvæk. Nej, der er obsidian derinde. Ha! Vi fik ham! Yes! Vi vandt! Lol, jeg troede virkelig lige, vi tabte, men så vandt vi! Oh my god, det var et sindssygt game. Men han kom simpelthen igennem vores mur, så ja, men vi nåede lige at få ham. Det var super godt, det der jo. Wow, GG. Sådan der, så fik vi simpelthen lige vundet et game ind i Bed Wars, og det var mega intens der til sidst. Men i hvert fald, jeg håber, at I har nydt videoen, og at I vil smide den et like, hvis I gerne vil se flere Bed Wars videoer. Og så håber jeg, at I som altid har en dejlig dag, og at I vil se med igen i morgen. Hej hej!